Jeg skal hente undervisningsmateriale til biologi C. Jeg er her logget ind i bocmebook.com og skal nu over i det, der hedder Shareit, som er fællesdatabasen, hvor man kan hente alt undervisningsmateriale, der er lavet. Jeg klikker på Shareit og lægger nu mærke til, at den starter med at være i forløb. Så her skal jeg klikke på den, der hedder tema, så jeg er i temavisning. Jeg skal bruge HFC, så under niveau, der finder jeg hernede HFC. Jeg skal bruge fagområdet biologi, så jeg finder biologi. Og her kan man så se de biologi-temaer, som der ligger i fællesdatabasen. Når jeg nu klikker på navn, så sorterer jeg efter alfabetisk numerisk rækkefølge, og så hedder det 0, 1, 2, 3, 4. Ude i højre side og højre kolonne, der har jeg et felt, der hedder benyt, og når jeg trykker på benyt, så kopierer jeg undervisningsmaterialet ned til min egen bruger. Jeg klikker på benyt, og det gør jeg lige alle 4 gange. Det vil sige, det gør jeg også 5 gange, for der er 5 temaer i alt. Og som man kan se herude til højre under handlinger, så er de forskellige temaer ved at blive kopieret ned til min bruger. Og der går lige et øjeblik. Vi kan bruge ventetiden på lige at konstatere her, at efter hvert tema er der en parentes, og i parentes står der, hvor mange forløb hvert enkelt tema består i. Jeg har hentet det hele ned nu. Så går vi op igen. Og så går jeg tilbage til den, der hedder forløb, som er oversigten over min brugers forløb. Jeg ender altid med at starte i fanebladet forløb, så jeg klikker over i temaer og siger, at jeg vil gerne se biologi C. Så får jeg noget i temaer. Så kan jeg se her, hvad der er. Der var jeg lidt for hurtigt. Og så klikker jeg på temanavn igen, og det gør jeg for at sortere. Og nu kan jeg se de 5 temaer, jeg har hentet ned.